AskCody Wayfinder er et system til navigering i bygninger, som anvendes ved 3 simple trin. 1. QR-koden scannes. 2. Destinationen vælges. 3. Ruten følges til destinationen. Men ofte ignorerer forbipasserende den store AskCody-figur ved indgangen, hvilket medfører, at behovet for AskCody Wayfinder først opstår, når folk er faret vild. Problemerne er, at AskCody ikke anvendes ved de undersøgte lokationer, og at koden kun findes ved indgangen. Vi præsenterer AskCody Wayfinder i en ny og forbedret kontekst. Ferie i 3 uger. Fedt. Jeg må hellere få styr på de sidste ting. Pakke. Min billet. Den må jeg hellere huske at få med. Og så skal jeg lige stille vækkeuret selvfølgelig. Klokken 6, tænker jeg. Ej, hvor jeg glæder mig. Til klokken 6, det lyder fornuftigt. Godnat. Nej. 5 minutter mere. Shit. Jeg håber, jeg når det. Ej, hvor er der meget trafik. Jeg håber, der er en parkeringsplads. Kør til plads 28D. Men det gør jeg da lige. Der. Og jeg har travlt. Jeg har mega travlt. Travlt. Hvor er min p-billet? Der. Find din bil igen med AskCody. Det var skidesmart. Shit. Hvor er check-in-automaten? Jeg er lost. Nej. Jeg må tjekke min billet. AskCody? Det har jeg set før. Hvor er min telefon? Der. Wow. Det var nemt. Nu ved jeg, hvor jeg skal hen. Uhu! Stop der, så. Baggage drop løber om 2 minutter. Ej, her kan jeg også bruge AskCody. Fedt. Tiden den flyver afsted. Nu skal jeg også finde min gate. Her bruger jeg også AskCody igen. Fedt. Super nemt. Nu ved jeg, hvor jeg skal hen igen. Yeah!